Det har bare været en mega øvedag i skolen. Nomi er i vildt dårlig humør, og det går ud over mig. Vent lige, Nomi. Super, hun skrider bare. Jeg ved godt, hun er ked af, at hun faldt til Emils audition. Det forstår jeg også godt. Jeg prøver virkelig at være sød og gøre hende i bedre humør, men hun snærer hele tiden af mig. Jeg ved snart ikke, hvad jeg skal gøre. Helt ærligt. Inders inden er jeg faktisk også ved at være ret træt af, at alt handler om hende. Det er kun Nomis dans, Nomis drøm og Nomis audition. Øv, jeg tror bare, jeg cykler hjem så. Vent, er det Nomi under halvtaget? Græder du, Nomi? Er der noget galt? Der er ikke noget. Det er jo løgn. Hvorfor vil du ikke fortælle mig det? Har det noget at gøre med mig? Nej, det er ikke dig. De har lige ringet, okay? Hvem? Jeg er ikke gået videre. Altså til audition? Ja, hvad ellers? Det er mega nederen uretfærdigt. Du er så god. Men ikke i lørdags. Jeg kikser totalt. Og det er også bare på grund af den nye dans. Mener du den dans, vi øvede sammen? Den er da mega fed. Nej, den er ej. Ikke efter vi ændrede den. Jeg skulle bare have holdt mig til min egen trin. Så var jeg ikke fældet. Mener Nomi virkelig det, hun står og siger? For det er jo vildt langt ude. For det første dansede hun vel kun det, vi fandt på sammen, fordi hun kunne lide det. Hendes dans var jo engang færdig. For det andet kan det da aldrig være min skyld, at hun falder. Og for det tredje, så er jeg bare træt af, at hun kalder det sin dans. Indtil det så går galt. Så er det pludselig vores og mine trin, der er helt forkerte. Som om jeg har ødelagt det for hende, når jeg bare har prøvet at hjælpe. Ej, Nomi, så du siger, det er min skyld, at du ikke gik videre? Nu går Nomi bare, uden at sige noget. Jeg forstår godt, hun er ked af det. Men helt ærligt, behøver hun at lade det gå ud over mig? Nå, der kommer Ellie. Seriøst? Hvad handlede det der lige om? Nogen, hun er bare sygt dårlig humør. Hun gik ikke videre efter sin audition. Jeg tror bare, hun er lidt ked af det. Ej, det mener du ikke, vel? Det skulle du også mega tavligt sagt. Du lod hende få dansen, selvom du også var med til at lave den. Og du lod endda være med at stille op til Emils audition, selvom det også var din drøm. Jeg synes altså ikke helt, det er dig, der er den tavle her. Nej, måske ikke, men jeg tror heller ikke, hun mente det så slemt. Hun er bare lidt ked af det lige nu. Whatever, Lea. Jeg forstår ikke, hvorfor du altid kommer med undskyldninger for Nomi. Og hvorfor du lader hende styre dit liv. Det er som om, der ikke er plads til andre end hende. Så er der altid plads til dig. Skal vi ikke lave noget hyggeligt sammen efter skole i dag? Kom nu, please. Okay. Måske skal vi høre Alfred Hugo, om vi skal lave noget igen sammen i dag. Der er jo lige kommet den der virkelig klamme gyser på Netflix. Hvad er det nu, den hedder? Det er den der 1-2. Så kan du jo også blive rigtig bange, og så kan du sætte dig lidt tættere hen på Alfred, og så fat i hans hånd, og... Åh, Alfred, pas på mig! Ja, det lyder faktisk som en meget god idé. Yes! Skal vi så ikke bare gå over til klubben? Så kan vi også lige spørge drengene om i aften, hvis de er der. Okay. Jeg ved godt, jeg egentlig burde tage over til Nomi og prøve at blive gode venner igen. Hun er jo mega ked af det. Men lige nu kunne jeg godt bare bruge en pause for alt det drama. Og Ellie er altid så sjov at være sammen med. Og jeg vil vildt gerne se film med hende, Hugo og Alfred. Og især Alfred. Også selvom jeg faktisk hader at se gys. Jeg kan jo altid tale med Nomi i morgen. Så hun måske også i lidt bedre humør. Jo, de er her jo slet ikke. Selvom vi har let alle steder i klubben, kan vi ikke finde Hugo og Alfred. Det er så øv. Jeg er så skuffet. De plejer altid at være i klubben. Og så lige i dag er de her ikke. Skal vi så ikke bare skrive til dem? Jo. Jeg går ud fra, at du skriver til Alfred. Og så husk også en masse kys i munden. Ej, de er du stille.
Den her gang synes jeg faktisk ikke helt så svært at finde ud af, hvad jeg skal skrive til Alfred. Så jeg skriver selv beskeden. Ikke ligesom sidst, hvor Ellie måtte skrive den for mig. Okay, jeg skriver. Hej, Alfred. Har du lyst til at se en film hos Ellie i aften? Ja, fint. Skal jeg sende den? Mm. Okay. Pia, jeres toast er klar. Jeg henter. Okay. Så svarer Alfred. Han kan godt i aften. Jeg får det så vildt over Alfreds besked. Nu skal jeg se ham igen i aften. Og vi skal se gyserfilm. Hvis han nu kan lide mig, og hvis jeg tør, så har jeg jo en chance for at holde ham i hånden i aften. Nå, men jeg tjekker lige, om Hugo har svaret. Okay. Nederen. Det har han ikke. Men var det ikke også noget med, at han skulle til fodbold i dag? Nå, skal vi så bare droppe det? Nej. Altså, vi kan jo godt stadig gøre det, bare med Alfred. Bare at I to ikke sidder og snaver hele aften. Ej, stop. Det tror jeg sgu da ikke. Det er da ikke engang sikkert, han kan lide mig. Kom on, Lea. Det er da vildt tydeligt. Han svarer efter 2 sekunder. Og hvorfor skulle han ikke kunne det? Du er skidesød og mega god til at danse. Oh, når Ellie siger, at hun tror, Alfred kan lide mig, bliver jeg bare så glad. Og selvom hun måske siger det lidt for højt. Jeg vil jo ikke have, at alle mulige andre i klubben ved, at jeg kan lide ham. Jeg håber sådan, han kan lide mig. Han er da ligeglad med, at jeg kan danse. Jeg tror faktisk aldrig, han har set mig danse før. Nej, men det kan han jo komme til, hvis du kommer med i Emils musikvideo. Jeg tror altså ikke, jeg stiller op. Hvad? Hvorfor ikke? Jeg ved bare ikke, Nomi er sådan... Er det lidt tavligt? Hallo. Nomi har jo brændt sin chance. Det har jeg sagt til dig 1000 gange. Nu må det altså også være din tur til at gå efter din drøm. Du er altså sygt god til at danse. Og jeg har set den der video, vi optog 1 milliard. Ej, har du ikke slettet den endnu? Nej, jeg sletter den aldrig. Lov mig, at du stiller op. Jeg ved altså ikke rigtigt med Nomi. Kom nu, Lea. Hvis Nomi virkelig er din bedste veninde, så vil hun da være glad på dine vegne, hvis du kommer med. Ellers er man jo ikke en ægte bedste veninde. Ellie presser virkelig på, før jeg skal deltage, men det føles som om at gå bag ryggen for Nomi. Og jeg ved, hun bliver mega sur, og det kan jeg ikke overskue. Men på den anden side, så det Ellie siger jo rigtigt nok. Nomi er min bedste veninde, og jeg støttede jo hende, så hun vil vel også støtte mig. Og jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Jeg orker ikke at tænke på det mere. Hov, nu skriver Hugo, han ikke kan komme til filmaften. Men vi skal stadigvæk se film med Alfred, heldigvis. Yes, jeg elsker filmaften. Fedt, at Alfred har lyst til at komme, selvom Hugo ikke kunne. Men seriøst, den her film er mega creepy. Hvorfor var det lige, jeg sagde ja til at se den? Ej, Lea, du ser jo ikke noget, når du sidder bag den pude hele tiden. Wendy, you okay? Det er lige så sjovt at kigge på dig, som at se filmen. Det er noget sygt klam. Prøv at lægge mærke til min puls. Jeg tror snart, mit hjerte eksploderer af skræk eller sådan noget. Det er jo bare en film. Blev du altså også mega bange? Nej, jeg gjorde. Jeg skreg kun, fordi I skreg. Hey to. Klap nu, jeg ser resten af filmen. Det er så mærkeligt at sidde så tæt på Alfred. Mit knæ rører hele tiden hans. Altså, ikke med vilje. De er bare tæt på hinanden. Som om det brænder det sted, hvor bukserne rammer hinanden. Tror du, hun overlever? Jeg er faktisk lidt tvivl, men... Plejer de gode ikke altid at overleve? Ikke altid. Shit. Shit. Har I set min halseklæde? Nej, men her er din klamme våde vante. Det var seriøst den mest uhyggelige film, jeg har set. Og nu er det helt mørkt udenfor. Jeg tør ikke gå ud alene. Ej, jeg tror altså ikke, jeg tør gå hjem alene. Vi kan jo følges.
Men er det ikke en stor omvej for dig? Det er det lige meget. Fedt. Oh my god, jeg er bare så træt her til morgen. Jeg kunne slet ikke falde i søvn i går aftes. Jeg havde alt for mange sommerfugle i maven efter filmaften. Alfred var så sjov. Det var sødt af ham, at han gad at følge mig hjem. Vi gik ved siden af hinanden. Det var næsten mørkt, og kun lygtepæle lys vejen op. Ej, det var godt nok en uhyggelig film, vi så. Ja, helt vildt. Men altså, det var også meget god, ikke? Altså, handlingen var sådan rigtig sjov. Og så sned det. Faktisk kunne det have været ret romantisk, hvis vi ikke lige havde set en skyserfilm, og så skygger alle vejene. Og ja, jeg mener også Alfred, selvom han ikke gad at indrømme det. Nå, men hvad skal vi egentlig lave i skolen i morgen? Det var mega smattet, så vi hele tiden var ved at glide. På et tidspunkt gled jeg faktisk. Shit! Oh, tak fordi du greb mig. Selvfølgelig. Men heldigvis greb Alfred min hånd, så jeg ikke faldt. Han blev ved med at holde fast i min hånd hele vejen hjem. Jeg følte bare, at jeg havde den varmeste hånd. Og jeg ville ønske, at jeg boede meget længere væk. Men alt for hurtigt var vi hjemme ved mig. Vi stod og snakkede i kvarter uden for mit hus, selvom det var mega koldt. Jeg håber virkelig, at min mor og far så at stå der. Det ville være alt for pinligt. Og så spurgte han mig, om jeg havde lyst til at hænge ud med ham en dag. Vi kunne tage i biografen eller på skøjtebanen. Jeg dør helt indeni. Ej, hvor syret. Jeg ligger her og tænker på Alfred. Og så skriver han. Total nice dansevideo, Elie har lagt op på sin Instagram. Jeg vidste slet ikke, du var så god til at danse. What? Har Elie lagt en dansevideo op på Instagram? Det har hun. Og hun havde ellers lovet at slette den. Ej, det kan hun altså ikke være bekendt. Nomi går amok, hvis hun ser, at danser hendes trin. Næ. Det er min dans. Hvorfor har du lavet en video til min dans? Hvor du tavlig, Lea. Det er latterligt. Bare fordi Nomi fandt på det første af dansen, så er det åbenbart hendes. Jeg hjalp hende med at lave den færdig, så hun kunne optræde til audition med den. Men når ja, det var selvfølgelig også derfor, det gik galt for hende. Det er klart. Jeg orker bare ikke, at hun bliver mere sur på mig, end hun er i forvejen. Jeg må ringe til Elie med det samme og bede hende om at fjerne den. Hej, du har ringet til Elie. Jeg kan desværre ikke tage telefonen lige nu. Øj, hendes mobil går direkte på telefonsvar. Hun er helt sikkert i bad. Og ser nok først, at jeg har ringet, når hun tager i skole. Fuck altså. Jeg må sige det til hende i skolen, inden Nomi ser videoen. Nu vil hun helt sikkert sige, at jeg har stjålet hendes dans. Åh, fuck. Nu skriver Nomi. What the fuck, Lea? Hvorfor har du ikke skrevet eller ringet? Vi må snakke sammen i morgen. Åh, hun har set videoen. Hun slår mig ihjel. Du har lyttet til Lea og Nomis store drøm. Lyt med i næste episode, hvor Lea finder ud af, at det slet ikke var så dumt, at Elie delte den dansevideo. Hendes største idol, Emil fra Base Boys, har nemlig liket den.